Hey guys, og velkommen til den her video. Den her video kommer ud på en fredag, og jeg plejer jo faktisk at uploade det hver mandag, så måske der er nogen, der er lidt forvirret. Men i dag, der skal jeg bare simpelthen lave en mega hyggelig video. Vi skal bare have sådan en hyggevideo. Det bliver ikke sådan rigtig en vlog, det bliver bare sådan en hyggelig fredagsvideo. Det, som der kommer til at ske i den her video, det er, at jeg kommer til at lave en lille get ready with me. Altså en gør dig klar med mig, hvor jeg sidder her og får lagt et makeup. Det er det, jeg skal til nu. Så kommer der også et fashion haul, og det ved jeg, at I godt kan lide. Den her video er nemlig i samarbejde med Naked, så jeg har også en rabatkode til jer lidt senere i den her video. Og så senere til slut i den her video, der kommer jeg til at give jer et fødselsdagsgave haul. Jeg kommer altså til at vise jer, hvad jeg har fået i fødselsdagsgave. Jeg fyldte nemlig 21 år her den 5. marts. I mandags, der kom der altså også min fødselsdagsvlog op. Så hvis I ikke har set den endnu, så kan I jo hoppe ind og se den. Og jeg har lige taget mit hår væk med de her spænder, fordi at jeg tænker lige, at vi skal have lagt en makeup. Og jeg kommer bare til at vise jer, hvilke produkter jeg bruger, og så skal vi egentlig bare sidde og hygge og snakke. Og det kan være, I kan gøre jer klar sammen med mig eller et eller andet. Vi starter med primer, og du bruger den her primer fra Lumene. Den er bare virkelig god. Det er lidt sådan en gel primer. Så det er ligesom bare lige for at få det hele... Au. Jeg vil lige ved at få noget i øjnene. Så det er bare lige for at få det hele til at sidde i dag. Og så kan jeg rigtig godt lide at bruge den her gel moisturizer fra Origins. Den har sådan en virkelig fedt glow, og jeg kan bare virkelig godt lide at bruge den, når jeg skal lægge makeup. Man får sådan en virkelig pæn, dewy look under makeupen. Jeg elsker også den her. Den er fra deres ginseng-serie. Jeg får også ret mange spørgsmål sådan på min makeup, hvordan jeg lægger den og så videre. Så jeg tænker, det var ret oplagt. For at gøre det så naturligt som muligt, så prøver jeg at gå ind med den her BB cream, og det er fra et nyt mærke, der hedder Makeup Mecca. Det er faktisk et mærke, jeg lige har samarbejdet med på Instagram. Jeg har nemlig lavet en reel, hvor jeg sådan prøver deres nye produkter. Men den her, den kunne jeg bare virkelig godt lide. For det er ikke som sådan en foundation, det er ligesom bare en BB cream, og så tilpasser den sig altså din egen hudtone. Det er mega smart, synes jeg. Og så kan man altså bygge den op, men jeg starter lige med sådan lidt dutter rundt her i ansigtet. Jeg kan virkelig godt lide BB creams, når det skal være lidt mere sådan naturligt, fordi det får ligesom bare din hudtone til at blive udjævnet, så du bare har den samme farve rundt i hele ansigtet. Jeg er også så taknemmelig for min hud, altså jeg synes virkelig, at jeg sådan har fået en pæn hud. Og snart skal jeg faktisk også have fjernet mine akneer. Dem har jeg nemlig fået en del af, og det kan man ikke se, når jeg sidder i sådan noget spotlight lys her. Ikke fordi jeg som sådan er sådan mega ked af dem, men når man sådan kan få det fjernet, så ja, det er meget naturligt at have ar efter den omgang akne, som jeg har haft i mit liv. Men det kommer jeg også til at dele meget mere om af ind på min Instagram, så hvis I ikke følger mig der, så kan I hoppe derind og følge mig. Jeg synes, den her BB cream er så flot, og nu dupper jeg altså lige med en Damned Beauty Blender. Så skal jeg lige have noget concealer under øjnene, og der kan jeg godt lide at bruge den her fra Maybelline. Den kender I nok alle sammen. Jeg synes bare, den er rigtig god til under øjnene, faktisk. Så jeg forstår godt hypen omkring den her. Så ser man i hvert fald lidt træt ud længere. Så går jeg lige ind med en cream bronzer. Den her, den er også fra det der Makeup Mecca. Og jeg har min i farven Desert Sand. Og jeg vil lige påføre den med sådan en her børste. Den her børste, den er også fra det der Makeup Mecca. Jeg synes i hvert fald, at man kan lave en mega naturlig contour med det her. Der er også rigtig mange, der siger, at de godt kan lide mine makeup videoer, så det er jeg mega glad for. Jeg elsker bare makeup, sådan. Jeg har virkelig bare altid haft en kæmpe sådan hobby omkring det. Ligesom jeg var helt lille og sådan begyndte at kigge min mors makeup punkt. Jeg har også nævnt det før, men jeg elsker at påføre bronzer sådan heroppe med store bevægelser. Altså heroppe fra globelinjen og så sådan op i min tinding, fordi det laver sådan et naturligt facelift. Det handler om at fake it till you make it. Så vil jeg lige lægge lidt pudder, og der har jeg den her Maybelline Fit Me pudder. Min, den er i farven 120. Og det her, det har jeg også nævnt før, men hvis man påfører puder med en beauty blender, så ligger det bare virkelig flot. Så det gør jeg bare altid. Bare generelt med en svamp, så ligger ens sådan makeup virkelig sådan mat flot på ens hud. Så bruger jeg den her cream blush fra Laura Mercier, og jeg har den i den her farve Mistral. Den her, den skal man virkelig ikke bruge særlig meget af, fordi den er virkelig sådan virkelig pigmenteret. Jeg plejer egentlig bare at bruge sådan et lille dup her, og så tager jeg sådan en lille stipple brush. Den her, den er fra MAC. Så sådan dupper jeg slash kører det lidt ud i sådan cirkulære bevægelser. Og igen, så er det rigtig pænt, hvis man påfører sin blush heroppe af kinden-agtigt, og faktisk ikke midt på kinden. Fordi ved, at man sådan påfører sin blush heroppe, så løfter man sådan sit ansigt, plus det ser bare mega fedt ud. Hvis du er altid sådan en, der har lagt din blush sådan midt på æblekinden, så prøv seriøst at lægge den heroppe, fordi at, altså, da jeg gjorde det allerførste gang, så var jeg sådan, det ligner, at jeg har fået lagt makeup af en professionel. Jeg synes i hvert fald, det er virkelig flot. Så kan jeg også godt lide at tage lidt over næsen sådan her, for så ligner det, at man er blevet lidt sun-kissed. Så vil jeg lige have lidt bronzer på, og der bruger jeg den her fra NARS. Det er deres kendte Laguna bronzer. Og så skal man altid lige huske sin hals, når man laver sådan noget her. Man skal bare aldrig have et brunere ansigt end ens hals. Det ser forkert ud. Så bruger jeg altså også lige sådan en liquid highlighter her, og det er også fra det der Makeup Mecca. Og der kom meget. Jeg prøvede den bare i går der, og der var den bare virkelig flot at se på sådan her. Og det tager jeg egentlig bare med fingrene sådan her.
Så bruger jeg lige den her lip oil, og den er også fra Makeup Mecca. Den er bare virkelig god. Man gider nemlig ikke have tørre læber. Jeg fik faktisk brow lamination i går, så det er ikke fordi min sådan bryn behøver sådan særlig meget. Men jeg tænker alligevel lige, at jeg vil definere min bundlinje i brynet lidt mere. Og det gør jeg med min altid Anastasia Dip Brow Pomade, og jeg har min i farven Dark Brown. Så jeg udfylder det egentlig bare lige her for neden. Der har jeg nemlig ikke så mange fyldige hår i mit øjenbryn for den naturlige side. Og så arbejder det bare lige sådan ind i brynet, sådan her, som I kan se. Sådan virkelig, jeg har brugt mikroskopisk lidt produkt, men det har alligevel lige sådan defineret mit øjenbryn lidt mere. Så det gør jeg også bare på den anden side. Så har jeg lige fået lavet min øjenbryn. Makeup Mecca har også lavet sådan en her cream highlighter palette, og den brugte jeg i går sådan bare lidt på min øjenlåg, og det så virkelig flot ud, så det vil jeg også lige gøre i dag. Jeg har bare lige taget den her lyse sådan på hele øjenlåget-agtigt. Og så vil jeg tage den lidt mørkere og putte den sådan her ude i kanten af mit øjenlåg. In the outer corner. Det er sjovt, hvordan sådan nogle cream-produkter virkelig sådan er kommet på markedet igen. Det var virkelig sjældent, at man brugte sådan nogle cream-produkter engang. Der skulle alt bare være sådan en puderform, men det giver faktisk et virkelig fedt look med det. Så vil jeg lige tage lidt lipliner på, og der har jeg den her lipliner fra Morphe. Det er i farven Backseat Love. Og det er sådan en rigtig naturlig læbefarve, egentlig bare lige for sådan at definere min læbelinje. Jeg har nemlig sådan en lidt hvid læbelinje, så når jeg lige får linet den, så ligner det også, at jeg har meget større læber. Jeg synes indtil videre, at det er blevet et virkelig flot, sådan naturligt look. Lige hvad jeg kan lide. Åh, det var også bare rart, sådan jeg var i bad i dag, og der er ikke noget, der kan slå følelsen af sådan en ren hovedbund og sådan nyvasket hår. Jeg fik lash lift i går, og man må ikke gå med mascara de næste 24 timer, så jeg tager altså ikke lige mascara på. Men jeg synes også, at mine vipper, de er sådan flotte bukket-agtige, som I kan se. Og så fik jeg dem selvfølgelig også lidt farvet, så de er også lidt mørkere, end de plejer at være. Men det var egentlig mit naturlige makeup look, som jeg elsker at gå med, og som jeg lige sådan vil vise jer i den her video. Det kunne jo være, at I kunne få lidt inspiration. Det er i hvert fald virkelig flot til hverdag, og min kære han elsker også, når jeg har det her look. Han er virkelig bare sådan, du skal gå med det look. Altså, hvis du skal gå med makeup, så skal det være sådan et look. Så det, der skal ske nu, det er, at jeg hopper ned og henter min Naked pakke. De kommer, by the way, mega hurtigt. Altså, jeg bestilte seriøst i forgårs, sådan om eftermiddagen, og den er der allerede. Sådan, jeg føler også nogle gange, at de er kommet efter 24 timer. Det er helt sindssygt, hvor hurtigt de leverer. Så vi ses lige om lidt til et godt gammeldags fashion haul. Så er det altså blevet tid til, at vi skal se, hvad jeg har fået bestilt hjem fra Naked i denne måned. Jeg har glædet mig, og jeg har som sagt altid også en rabatkode til jer, som I kan benytte jer af. Med min rabatkode MASSEN, så kan nye kunder hos Naked altså få hele 30%, og du kan som eksisterende kunde hos Naked altså spare 15%. Her er det bare lige vigtigt, at du lige logger ind eller opretter dig som bruger ind hos Naked, fordi så kan du lige se, hvilken rabat du kan få. Jeg synes egentlig bare, at vi skal dykke ned i den her og se, hvilke items, som jeg har valgt denne gang. Så jeg kommer egentlig bare til at unbox tingene, og så kommer det sådan op på skærmen, imens jeg snakker om det. Det første, som jeg hiver op her, det er en sweatshirt. Det er bare sådan en basic grå sweatshirt, fordi det manglede jeg virkelig. Jeg kan virkelig godt lide den grå farve på den her, og jeg har den i en størrelse medium. Og så er den også lidt oversized i det. Jeg føler bare sådan en her, det er et must have i ens garderobe. Og altså, den er virkelig blevet indvendigt. Det er helt sindssygt. Jeg har bestilt ret mange af sådan nogle bandeaus. Jeg synes bare, de er så flotte, og jeg synes faktisk også, de klæder mig rigtig godt. Jeg har i hvert fald bestilt sådan en her, som de kalder en tube top. Det er ligesom en lidt længere bandeau, men den var simpelthen bare så flot på modellen. Jeg har min en størrelse small, og jeg elsker virkelig de her fra Naked. Der er også noget klisteragtigt heroppe for oven, som ligesom gør, at den ikke falder ned. Så har jeg bestilt en rød bikini, og den prøver jeg desværre ikke lige foran jer. Okay, jeg vidste ikke, den var så g-strengagtig. Men den består i hvert fald af den her bikini-underdel, og underdelen her, den har jeg i en størrelse medium. Og så har jeg altså også en matchende rød bikini-bandeau top til. Jeg har også den her faktisk i en sort, og de er rigtig gode. Jeg elsker dem her fra Naked. Naked laver generelt bare rigtig mange bikinier. Så har jeg altså bestilt endnu en tube top hjem, og den her, den er sådan lidt mere cropped i det. Og så er det i den her virkelig flotte brune farve, som jeg bare virkelig synes er flot. Jeg har min i en størrelse small, og den her glæder mig virkelig til at prøve på. Jeg tror i hvert fald virkelig, den er flot, enten til sådan en sommeroutfit, men måske også til sådan, når man skal i byen eller sådan noget. Og sidste tube top, som jeg lige har at vise jer, det er den her i grå. Den er i sådan en mørkegrå en, og den er i samme længde som den hvide, jeg også har bestilt. Den her har jeg dog en medium, fordi de ikke lige havde en small, så nu må vi lige se, hvordan det går, men det kan jeg jo se på mig her. Så har jeg bestilt en langærmet sort trøje i sådan noget lidt sjovt materiale. Den er i hvert fald virkelig blød, og jeg tænker, at det er sådan en, man kan bruge til, hvis man for eksempel skal ud og spise med sine forældre eller et eller andet. Og især sådan her, når det er vinter, så kan man bare nogle gange godt bruge sådan nogle lidt flotte langærmede bluser, som ikke er sådan for overdressed, men alligevel sådan dresser ens outfit en lille smule op. Så den har jeg egentlig størrelse medium, og jeg synes egentlig bare, den er virkelig, virkelig flot. Man kan jo for eksempel style den med det næste, jeg kommer til at vise jer her, og det er sådan nogle mid-waisted sorte cargo pants. Jeg elsker cargo pants. Jeg kan nemlig godt lide, når en stil er sådan, bliver lidt drenget i det.
eller sådan lidt street. Så med sådan en flot trøje der, så kan man jo lige sådan dress det lidt ned, men stadig gør det ret stilet med sådan nogle her cargo pants. Jeg har mine i en størrelse 40, for ligesom at gøre dem lidt oversize. Jeg bruger nemlig normalt størrelse 38. Så ja, det er altså dem her, og det er også bare sådan en genial ting at have i sin garderobe. Så har jeg altså også bestilt den her lidt sjove bluse. Det er sådan en lidt oversize, løs, strikket bluse. Jeg har min i en størrelse small, og det var faktisk fordi, jeg så Jasmine Lind havde bestilt den hjem i hendes naked haul. Og jeg synes bare, den sad virkelig godt på hende, så jeg gad godt selv prøve den. Men det er i hvert fald den, og den tænker jeg godt, man kan lave nogle fede outfits ud af. Og det sidste, som jeg har at vise jer, det er den her cardigan. Den er sådan hvid, og så er den sådan lidt cropped og strikket. Jeg synes i hvert fald, den er virkelig sød, den så også virkelig flot ud på modellen på siden. Og ja, den er i hvert fald sådan ret forårs-sommeragtig, så ja. Jeg har min i en størrelse medium, og jeg synes i hvert fald, den er rigtig flot. Så det var egentlig de ting, som jeg havde bestilt hjem denne gang i det her naked haul. Måske fik lidt inspiration, der vil i hvert fald være links til det hele nede i beskrivelseboksen. Og så husk, at jeg har den her rabatkode. Det vil også stå nede i beskrivelseboksen, men det er i hvert fald massen. Og så alt efter, om du har bestilt hos Naked før, så afgør den altså ligesom, om du får 30 eller 15% rabat. Her er det bare vigtigt, at du lige opretter dig som bruger eller logger ind, som jeg også sagde i starten. Men nu synes jeg egentlig bare, at vi skal hoppe hen til mit fødselsdagsgave haul. Nå, men nu er det simpelthen blevet tid til, at jeg gerne vil vise jer mine fødselsdagsgaver. Jeg havde som sagt fødselsdag her søndag den 5. marts, og jeg er fyldt 21 år, og derfor har jeg jo så også fået nogle fødselsdagsgaver. I var bare ret mange, som efterspurgte, at jeg kunne vise mine fødselsdagsgaver, så det vil jeg selvfølgelig gøre. Det synes jeg også er ret hyggeligt. Det kan jo være, at nogle af jer måske snart har fødselsdag, og undrer jeg over, hvad I kan ønske jer. Og ellers er det måske også bare for nysgerrighedens skyld. Det ved jeg da i hvert fald også selv, når folk har fødselsdag, så vil man da gerne lige vide, hvad de har fået. Og jeg føler som sagt, at I alle sammen er mine gode venner veninder, så jeg vil gerne lige vise jer, hvad jeg har fået. Jeg har også sådan lige sat mig et nyt sted i min lejlighed herinde i min spisestue foran vinduet. Og her har jeg aldrig siddet før, men det er jo sådan, når man bor selv, så har man jo alle muligheder for at sidde rundt omkring i sit hus. Så ja, jeg holdt en lille intim familiefødselsdag for min mors side af familien lørdag den 4. marts. Og af min mormor, der fik jeg altså sådan et her, hvad jeg kalder et to-go smykkeskrin. Jeg spottede den her i magasin og satte den hurtigt på min ønskeliste, fordi det var sådan en, jeg manglede. Når man er ude at rejse og sådan noget, så ved jeg aldrig, hvor jeg skal gøre af alle mine 100.000 smykker. Så det kunne bare være vildt rart, at man havde sådan et her, hvor man ligesom kunne lægge dem. Den har også sådan et her rum, hvor man så kan hænge sine halskæder, så de ikke vikler ind i hinanden. Jeg klippede mine fingre. Jeg synes i hvert fald, det var mega smart, og den er fra Day. Også af min mormor, der fik jeg den her mega lækre kåbe, som jeg også sad i starten af den her video, der jeg lagde makeup. Oh my god, jeg har seriøst ønsket mig sådan den her i vildt lang tid, men jeg har ikke fået en, og så har jeg været sådan lidt, ja. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke har anskaffet mig en. Men nu kan jeg ikke leve uden den her. Sådan jeg tager den på, når jeg har været i bad, lige når jeg stod op. Sådan, ej, det er bare det fedeste. Og så er den i sådan noget lækkert tynd stof, som jeg rigtig godt kan lide. Det er sådan et stof, man får sådan på spa-stedet og sådan noget, synes jeg. Den er fra Hay, og jeg tror, det hedder deres Waffle Row. Og så er den i sådan en flot, lidt grålig beige farve, og jeg kan virkelig godt lide den her. Så tak, mormor, for de gode gaver. Så er min moster, onkel, fætter og kusiner, der fik jeg også nogle gaver. Den første gave, jeg fik, den er fra Royal Copenhagen, og det er altså den her mega flotte, søde skål. Jeg har virkelig meget Royal Copenhagen indtil videre, men man kan da altid få mere. Jeg synes, den er vildt flot, og en skål kan man altid bruge, som de også selv sagde. Så ja, den her, den er vildt flot, og den skal faktisk ud i mit køkken. Jeg fik også en Colleen Hoover-bog af dem, men det var en bog, som jeg faktisk allerede havde, så den har min moster taget med sig igen for at bytte den til en anden Colleen Hoover-bog, som jeg ikke har endnu. Så det er lidt spændt på, hvilken en hun vælger, så ja. Men det fik jeg i hvert fald også af dem. Så af min mor og min papfar, der fik jeg en stor lædertaske. Det var faktisk fordi, at jeg manglede sådan en stor weekendtaske. Sådan en, man kan bruge til at pakke ting, hvis man for eksempel lige skal en overnatning i et sommerhus eller et eller andet. Jeg har i hvert fald bare en kuffert, og så har jeg mindre tasker. Jeg har ligesom ikke noget sådan in between. Så de fandt den her store taske. Den er fra Bungo, som også laver kufferter. Og der kan der i hvert fald være en del ting nede i. Så jeg tænker, at man godt kan sådan pakke nogle ting i den her. Det var i hvert fald sådan en praktisk ting, som jeg virkelig manglede. Så den er jeg også sindssygt glad for. Så også af min mor, der fik jeg så en kuvert. Og jeg åbnede kuverten, og der har hun skrevet et sødt brev. Hun skrev en masse søde ting, og det bliver jeg mega glad for. Og så sagde hun, at hun ville give mig nogle penge, og så har hun lavet sådan en hjemmelavet låge, sådan man kunne åbne i brevet. Jeg har desværre ikke lige brevet med. Jeg ved ikke, jeg tror ikke, jeg fik det med hjem, men jeg prøver lige at beskrive det for jer. Så sagde hun, at jeg kunne bruge pengene på et nyt gulvtæppe, eller bare bruge pengene på nogle regninger eller noget andet, jeg virkelig godt kunne tænke mig. Og så åbnede jeg den der låge, og så stod der 8.000 kroner. Altså, og jeg var sådan, hvad for noget? Fordi, okay, så store beløb har jeg aldrig fået. Altså, ikke engang til min konfirmation, altså ikke engang i nærheden. Så jeg var bare sådan helt, what? Og jeg ved ikke, om det har noget at gøre med, at jeg fyldte
21, om det er sådan et eller andet. Men det havde hun bare lige lyst til at give mig, og det, ja. Så jeg fik simpelthen 8.000 kroner af min mor, og det er alt for meget. Altså, det var så sødt. Og jeg har gået lidt og tænkt over, hvad sådan de der penge skal bruges på. Og så tænker jeg faktisk på at købe en ny telefon, fordi den, jeg har, den er ved at være 2 år gammel, og tastaturet driller virkelig meget, som der er nogle gange, hvor jeg kan bruge tastaturet, for den gider ikke trykke på tastaturet. Så jeg overvejer lidt at købe en ny telefon. Men ja, det må jeg lige finde ud af. Men jeg fik i hvert fald 8.000 kroner af min mor, og det skal lige siges, at sådan noget, det plejer jeg altså ikke at få. Det var helt vildt. Jeg var sådan helt, what? Så tusind tak, mor. Det betyder meget for mig. Det er alt for sødt. De gaver, jeg fik af min mor og min papfar her, dem fik jeg så der åbnede gaver på min rigtige fødselsdag. Jeg havde nemlig sovet hjemme hos dem efter familiefødselsdagen, så jeg vågnede sådan til, at der var nybagte boller og alt muligt. Men det kan jo se i min fødselsdagsvlog, som jeg faktisk også har filmet. På dagen, der ringede det også på døren, og så kom der en af min kærestes venner med en buket blomster. Så jeg fik den her virkelig sådan store og fine buket blomster, og dem er jeg så glad for. Det er jo også en fødselsdagsgave, kan man sige. Jeg ville bare ønske nogle blomster, de aldrig vidste noget, fordi ja, de er så flotte. Så det var jeg også virkelig glad for. Så på min rigtige fødselsdag, så holdt jeg også fødselsdag sammen med alle mine veninder, og der fik jeg selvfølgelig også nogle gaver af Katrina og Katrine, der fik jeg også en buket blomster. Og det er denne fine buket. Blomsterne, de er sådan sprunget ud, eller hvad man siger. Det er virkelig flot. Katrine har selv lavet den her buket, sagde hun også, så det er vildt sejt. Den bliver jeg i hvert fald virkelig glad for, og ja, de står her og pynter bagved, som vi kan se. Men af dem, så fik jeg altså også et gavekort til Samadhi Spa, som er et spa, der ligger herinde i Indre København. Det er et spa, jeg elsker at være i, så jeg fik altså et gavekortbevis på 700 kroner. Ej, det er jeg så glad for. Jeg skal faktisk have booket en massage. Jeg glæder mig. Og så fik man også lige nogle badefutter med her, så det er jeg virkelig glad for. Angelica, der fik jeg den her bog, som jeg også havde ønsket mig. Jeg har nemlig læst It Ends With Us, men det her, det er It Starts With Us. Så jeg glæder mig sindssygt meget til at læse den her også. Den er jeg også bare virkelig glad for. Af min veninde Aya, der fik jeg simpelthen 3 makeup produkter fra Sephora. Det første, jeg fik, det er en lip liner fra Rare Beauty. Det er nogen, som hun selv har valgt til mig, og hun sagde, at den her, den skulle passe rigtig godt til mine læber. Jeg ved faktisk ikke lige, hvad farve den er. Jeg tror, den er i farven Creative. Der står Kind Words Matte Lip Liner Creative. Så den glæder mig til at prøve. Så fik jeg også min yndlings lipgloss af hende. Jeg har nemlig en allerede, men den er ved at løbe tør. Den er fra Fenty Beauty, og det er deres Fenty Glow. Ej ja, hun elsker også makeup ligesom mig, så det er sådan lidt en fælles hobby, vi har der sammen. Det er den her lipgloss, og det er den lipgloss, jeg altid har på, når jeg skal ind i byen, og eller sådan bare generelt noget. Den er så god, og så dufter den seriøst som en drøm. Den dufter sådan lidt af vanilje kokosagtig. Den er så luksus. Og så manglede jeg en highlighter, og det vidste hun også godt, så jeg har altså også fået en highlighter af hende. Den her highlighter, den er fra Tarte, og jeg kender den faktisk ikke selv. Ej, den ser vildt sej ud. Den er i farven Rose Gold Glow. Det er den her, så den glæder mig også virkelig meget til at prøve. Jeg tror, den er god, eftersom Aya har valgt den. Af min veninde Sara, der fik jeg altså en bog. Det her, det er en bog af Mette Holm, som min veninde Sara elsker. Hun har virkelig snakket meget om hende og Mette Holm, og hun har altså lavet den her bog, der hedder Kærlighed oppefra. At kærlighed er svært, er ikke nogen hemmelighed, men der er faktisk noget, du kan gøre ved det. Denne bog er en kærlig og konkret guide til, hvordan du skaber det parforhold, du ønsker dig. Jeg tror i hvert fald alt, man kan lære om sådan nogle ting, så den er jeg virkelig, virkelig glad for. Jeg glæder mig sindssygt meget til at læse den. Jeg tror, at det her det bliver sådan en, hvor jeg læser et kapitel bare sådan en gang, når jeg sådan skal sove-agtigt. Så lærer man lige lidt noget hen over nogle dage. Den er jeg så glad for. Og oven i det, så gav hun mig også en middag et valgfrit sted. Så vi skal nok også ud og spise middag, så det er jeg også vildt taknemmelig for. Tak, Sarah. Så er min veninde Laura, der fik jeg altså en hjemmehæklet taske. Laura, hun er sindssygt god til at lave dem her. Hun sælger dem faktisk også inde på en Instagram-side, der hedder Bjerre Bags. Det er min tredje taske af dem, hun har lavet, og det her, det er sådan den her model. Hun er virkelig god til det, og jeg glæder mig til at bruge den her. Det er sådan en rigtig sommertaske. Jeg har virkelig brugt mine 2 andre meget, så det gjorde mig mega glad, at hun ville hækle sådan en her til mig igen. Hun har i hvert fald pakket den så fint ind, og den er jeg virkelig glad for. Så er min veninde Emilie, der fik jeg altså den her bog. Det er en bog, som jeg har lyttet til som e-bog, men jeg gad bare godt have den fysisk, fordi i bogen her, der er der også billeder af alle de kvinder, der bliver nævnt. By the way, den her bog, det er en kæmpe anbefaling. Jeg lyttede som sagt til den, og jeg gik bare og lavede alle mine ting, mens jeg lyttede til den. Men den fortæller altså om en masse kvinder i historien, som man aldrig har lært om, fordi, you know, kvindeundertrykkelse igennem historien, og kvinder var ikke, ja, så ja, det er helt. Det hele har egentlig primært handlet om mænd op igennem historien. Men der er altså virkelig mange kvinder, som har lavet sådan helt ekstraordinære ting, hvor jeg bare sådan, hvorfor kender man ikke det her, når man kender alle de andre mænd, man nu kender? Virkelig god bog. Kæmpe anbefaling. Jeg har selvfølgelig også fået en masse fødselsdagskort med hilsner og sådan noget, så ja, men dem kommer jeg ikke til at læse op her. Der var en af kortene, hvor jeg fik en brunch af min veninde Helena, så vi skal også ud og spise brunch sammen. Den sidste gave, den fik jeg af min papmor, min far og min papmor, og ja, hele min fars familie, altså min
lillebrødre og sådan noget, de bor jo i USA, hvis I ved det. Men min papmor, hun er faktisk hjemme her i Danmark, og det var hun så også dagen efter min fødselsdag, mandag den 6. Så der kom jeg simpelthen forbi, og jeg kom seriøst i joggingtøj og var sådan, troede bare lige, at jeg skulle hen til dem. Og så overraskede de os med, at vi skal på Tivoli Hotel på Stiksen Sushi. Og sådan, jeg kom vitterligt bare i joggingtøj, fedtet hår, ingen makeup og bare var sådan, ja, jeg skal bare hjem der her og hygge og se film. Nå, men jeg fik i hvert fald en tur der på Stiksen Sushi, og sammen med min lillebror og hans roomie og selvfølgelig min papmor. Og så fik jeg altså også sådan en lille kuvert her, og den er altså fra min papmor, min far, Storm, Victor og Ludvig, mine brødre. Og der skriver de så en masse søde ting. Og så har jeg altså fået et tilskud til flybilletter på 2.000 kroner. Og det er jo så, jeg kan besøge min kæreste. Næste gang, jeg skal besøge ham, det er på Bali, og jeg glæder mig mega meget. Så det er en virkelig god gave, og den er jeg så glad for. Det var altså alle mine gaver. Jeg tror i hvert fald ikke, at jeg har glemt nogen. Og så håber jeg, at I nød at se den her lidt sjove video. Det var jo lidt sådan en 3-i-1 video. Jeg synes i hvert fald, at det var hyggeligt at filme. Og hvis I godt kan lide den, så gå ned og like den. Hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv gaver. Så ved jeg, at du har set hele vejen hertil, og så vil jeg like-reacte din kommentar. Derudover så kommer der jo selvfølgelig allerede en ny video på mandag, så det kan I jo glæde jer til. Og så har jeg egentlig ikke så meget mere at sige, end at jeg håber, at vi ses i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!